Ja, vi laver lige en lynhurtig produktvideo af vores Stora Enso træpille. Vi har lige pillet folien af for ligesom at kan se træpillen lidt bedre. Stora Enso, det er en svensk kvalitets træpille, der er produceret af Stora Ensos eget overskudsmateriale fra boligproduktion og træproduktion. Hvis vi lige prøver at tage en pose og så kigge på, hvad det egentlig drejer sig om, så er det jo en dejlig lys, kortklippet træpille i 8 mm, vi har her. Og jeg kan personligt godt lide, at den er i en klar pose, så jeg kan se, hvad det egentlig er, jeg arbejder med. Men der er også en varedeklaration på den. Og hvis vi lige vender en runde og så kigger på produktet indeni, jamen der er en lille bitte kun smuld. Jeg mener, at når man arbejder med klare poser, og der ikke er mere smuld end det her, så også fordi man er stolt af det produkt, man producerer. Det er meget flot. Så alt i alt en god kvalitetstræpille til en konkurrencedygtig pris.